Lad os have. What? Okay. Hallo. Velkommen. Okay. Ja, det bliver godt, ja. Velkommen tilbage til Lumia, og der kommer mange videoer ud til, jeg ved godt. Okay, men se min smukke af. Og nu vil I se mit ansigt. Fordi at ja. Jeg er sådan set lidt lyst. Se hvad man til skolekamp i går. Det er en punk. Ja, og vi ser hvordan den kan tage på. Nej, ikke hvordan den kan. Okay. Jo, okay. Vi tager den på sådan her. Og så har man på her. Se. What the fuck is happening? Husk. Subscribe mig. Og jeg har lavet ny... Ja, ny kanal. Hvad den hedder? Hvad var det nu? Dark Graphics. Starter Graphics. Han vil nok stå i for at skrive i beskrivelsen. Det er jo bare fantastisk. Ja, og hvis I skal have en baggrund eller logo af mig, så skal der helst være en subscribe, fordi jeg er ret så ny. Så Aladdin. Nu står jeg og ser noget mega fantastisk noget. Ja, han er blot mærke. Over det hele i kameraet. Okay, men YouTube, prøv at tjekke Dark Graphics. Starter Graphics kanal ud. Det er også det første shoutout, faktisk. Men ja. Næste video, der har vi et emne om snak om, og så tror jeg at filme lidt Minecraft imens. Og jeg tror jeg filmer Black Ops, hvis jeg får det. Yep. Så vi ses. Ja. Klip. Ja. Og vi klipper nu.